Markedsføringsloven paragraf 1 betyder, at den erhvervsdrivende skal opføre sig pænt og rimeligt. Altså man skal opføre sig som standarden af ordentlige, anstændige forretningsfolk opfører sig. Du kan sige bonus pater forretningsmand. Lovens mål er at ramme alle, der handler illoyalt imod god forretningsmoral. Det vil sige, at både etiske og moralske normer spiller ind i vurderingen af, om en given markedsføring er lovlig eller ikke. Kulttjekkerreklame er blevet kritiseret for at være kønsdiskriminerende, uetisk og i strid med markedsføringsloven paragraf 1. Samtidig er den også så provokerende, at det er oplagt at forestille sig, at den med vilje skal provokere og skabe medieomtale og på den måde gratis reklame. Paragraf 8 styk 1. Markedsføres der til børn eller unge, skal det være udformet på en måde, der tager særlig hensyn til børn og unges naturlige godhed, manglende erfaring og kritiske sans, når det kommer til markedsføring. Dette kan fx være en legetøjsreklame for en dukke. Den må ikke fremstå levende, da børnene vil forvente præcis det samme som i reklamen, hvis de købte den. Styk 2. Markedsføring til børn og unge under 18 år må ikke opfordre dem til voldelig eller farlig eller hensynsløs adfærd. Det er ikke tilladt at bruge vold, frygt eller overtro til denne slags markedsføring. Eksempelvis er det forbudt at markedsføre computerspil, hvor der dræbes og såres andre mennesker. Styk 3. Markedsføring til børn og unge under 18 år må ikke omtale, visualisere eller henvise til rusmidler som alkohol. Det er altså ikke tilladt at vise en tv-reklame, hvor en dreng sidder med en eller anden genstand, ligesom man ellers ville sidde med en cigaret mellem fingrene. Alt i alt er formålet, at børn og unge skal beskyttes mod den overrumplende opmærksomhed. Fandtes denne lov ikke, ville de blive vildledt, snydt, skræmt og påvirket på en upassende måde. Derudover må deres adfærd ikke blive påvirket til at gå i en usund eller uacceptabel retning efter markedsføring. Hvis man tilsidesætter et påbud afgivet af Forbrugerombudsmanden, medfører straf. Dette er straf i form af bøde med mindre højere straf er forskyldt efter anden lovgivning. Her er f.eks. en reklame fra Kult, som markedsføres til unge. Kults målgruppe er ikke 18+, hvilket gør, at reklamen er lige på kanten i forhold til denne lov. Her opfordres nemlig til hensynsløs adfærd gennem rusmidler. Paragraf 9 omhandler salgsfremmende foranstaltninger i form af konkurrencer. Disse skal være klare, tydelige, let tilgængelige og gennemsigtige. Altså er formålet med loven, at forbrugerens købsbeslutning skal tages på et reelt og veloplyst grundlag. Paragraf 13 betyder, at hvis salg, hvor en erhvervsdrivende sælger en vare til en forbruger, skal prisen samt alle direkte afgifter, gebyrer og moms indgå i den samlede skiltede pris. Erhvervsdrivende er ikke forpligtet til at oplyse afgifter, som de ikke skal opkræve af forbrugeren i totalprisen. Men disse afgifter skal oplyses særskilt i forbindelse med totalprisen. Dette kan fx være, når man handler på nettet, og der er forskellige afgifter på forskellige betalingsmetoder. Det skal ikke indregnes i totalprisen, hvis der er et gebyr på 5 kroner for at betale med girokort på en hjemmeside, men der skal oplyses om, at der er et gebyr. Dette er dog undtaget ved auktioner, hvor man ikke ved, hvad prisen bliver, der derfor handles om prisen. Meningen med denne lov er at beskytte forbrugerne mod ugennemsigtige priser, altså at gøre sådan, at det er nemt for en forbruger at finde ud af præcis, hvor meget de skal betale for en vare eller tjenesteydelse. Formålet med loven er, at en forbruger kan stole på, at den skiltede pris for en vare eller tjenesteydelse er den endelige pris, uden at der skal tillægges forskellige afgifter, skatter eller gebyrer. Hvis man tilsidesætter et påbud afgivet af Forbrugerombudsmanden om f.eks. at ændre sin skiltning af priser, vil man blive straffet med bøde eller en højere straf, hvis dette er forskyldt efter anden lovgivning, jævnfør paragraf 30 stykke 3.